Vi har valgt at vise nogle eksempler på, hvordan en førerhund arbejder. I det første klip går brugeren af hunden hen imod en trappe. Brugeren, som er kendt i området, siger til hunden: "Find trappe." Hunden standser enten før trappen eller med forpoterne på første trin. Den valgte det sidste. De går videre hen ad gangbroen og nærmer sig en nedadgående trappe. Hunden standser i pæn afstand til trappen. De går ned, og efter det sidste trin standser hunden op. Og de fortsætter hen ad stien. Her skal vi igennem en cykelfanger. Hunden standser op foran den, og på kommandoen "Find vej" finder hunden igennem uden berøring. De går videre hen ad en sti, der fører ind i en park. Længere fremme står der en bænk. Her beder brugeren hunden om at finde højre bænk. Hunden drejer af sig selv, finder bænken, står stille, kigger op på brugeren. Brugeren sætter sig ned og klapper hunden. Nu er vi kommet ind i en gågade. Her ser vi hunden føre brugeren udenom de forskellige butikkers opstillede varer i midten, og de mennesker, som de møder på fortovet. De fortsætter hen ad gågaden. Nu skal hunden klare en ny opgave. På kommandoen "Venstre vej" svinger hunden til venstre ned ad en mindre befærdet gade. De er nu kommet væk fra menneskemyldret og passerer nogle butiksvinduer på venstre side. Om et øjeblik skal de over på den anden side af gaden. På kommando "Højre kant" drejer hunden ind foran brugeren. Den står stille, og på kommando "Gå frem" fortsætter den ud på gaden. Her styrer hunden af sig selv udenom en parkeret bil og fortsætter i sikkerhed op på fortovet.